like it's magic. Oh, yeah. Cause I see nobody, nobody but you, you, you. I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being used. So I love when you're all unexpected. Cause I hate when the moment's expected. So I'ma care for you, you, you. I'ma care for you. Så er det sgu nu. Det er nu, jeg skal hente hende. Så her går jeg altså med nerven uden på tøjet. En fucking dum butterfly, der bare ikke vil sidde lige. Og så er der vinden, der ødelægger mit hår. Så jeg ser mindst lige så præsentabel ud, som efter et stødende og verbalt overfald af Søren Helbo. Skulle jeg kalde ham Alf? Eller måske bare aflevere mit lort? Ja, ellers bliver han nok bare skuffet. Lige så vel som alle eleverne i 2. A, fordi de ikke kan vinde limousine. Af samme grund bliver der sikkert ingen konkurrence til overtænding, hvis den altså ikke var blevet aflyst. Men nu er det nu. Det er nu, jeg skal handle. We live in our lies. Hey, hey, you're my favorite kind of night. So I love when you're all unexpected. Cause I hate when the moment's expected. So I'm sød, men jeg kan simpelthen ikke få mig til at gøre det. Jeg kan gøre det nu. Shhh, stop lige her. Jeg kan ikke. Du kan godt, kom nu. Og så kan jeg se det.